hvor vi ud fra de sundhedsmæssige forslag er nødt til at tage det her næste skridt. Vi er i en situation lige nu, hvor vi er nødt til at være åbne for muligheden for, at der kan være smittespredning i Nuuk. I går aftes og nat blev vi sent oplyst, at der her i Nuuk var fundet et coronatilfælde, og på den baggrund så fandt man ud af, at det var en person på en særlig virksomhed, som har professionel relation til de andre tilfælde, de andre 2 tilfælde, som vi har kendskab til, og på den baggrund, og der er vi er ved at samle sammen på de informationer, som vi har indsamlet siden i går. Det vi ved indtil nu, det er, at pågældende har relation til de her andre 2 tilfælde, men har ikke haft umiddelbart kontakt med dem, så vi ved ikke, hvor smitten er opstået henne. Det eneste, vi ved indtil nu, er ud fra de oplysninger, vi har indtil nu. Vedkommende, der er smittetilfælde i går, er indrejst for 6 uger siden, og har også i slutningen af ugen været ude på nattelivet og ude på beværtninger. Det kan så meget vel være der, at vedkommende kan være smittet. Og det er i hvert fald en af de muligheder, man undersøger, men der er en af de muligheder, der er relevante lige nu. Så vi står i en situation nu, hvor der er en mulig smittespredning i Nuuk med corona. Og på den baggrund, så implementerer vi foranstaltninger for at minimere smitterisikoen. Og de her tiltag, det er noget, der er lavet på sundhedsfaglig baggrund. Det vil jeg gerne lige minde mig om. Og før jeg kommer ind på de her tiltag, så vil jeg gerne sige, at indtil nu har vi på det politiske plan arbejdet ud fra de tiltag, der er blevet foreslået. Og det har været sådan, at indtil nu, så har alle partierne blevet indblandet, og det samme er tilfældet i dag. Det, som vi skal til at indføre i dag, det har vi snakket med partiformændene om. Og det her første skridt, det er det, som jeg gerne vil nævne på det første skridt. Så det her, det politiske aspekt og åbenhed, det er noget, vi stadig prioriterer, selvom vi nu er i en svær situation. Fra og med i dag, indtil til og med på mandag foreløbig, så vil de første skridt, vi tager, være sådan, at vi indtil fra nu af og til og med på mandag. Og grunden til, at det er til og med på mandag, det er fordi, vi regner med, at vi vil have flere oplysninger på mandag, og så vil vi kunne bedre tage det næste skridt. Fordi vi skal gå ud fra de reelle oplysninger, vi har. Så lige nu har vi i gang i et stort opsporingsarbejde og undersøgelsesarbejde. Så fra i dag til og med på mandag, så der skal følgende foranstaltninger indføres. Som for det første, så fra og med i dag, så er al transport ud af Nuuk lukket til og med mandag. Og vi skal så også opfordre til, at man ikke, uden at det er strengt nødvendigt, rejser til Nuuk. Dem, der absolut skal rejse her til Nuuk, det kan vi selvfølgelig, de skal selvfølgelig rejse hertil, men man skal ikke rejse til Nuuk uden saglig grund. Så det første skridt, det er, at al transport ud af Nuuk lukkes, og det bliver også utvivlsomt spurgt omkring kystskibet, som skulle rejse fra Nuuk i dag. Og det er tilfældet, at det skal gøres sådan, at dem fra Nuuk, de er ikke med på kystskibet i dag. Altså Nuuk-borgere, passagerer, der skulle være sted på i Nuuk, de kan ikke stige på. Og det vil jeg gerne sige på forhånd klart og tydeligt. Og som det andet,
Det, man er i gang med nu, så er alle ansatte i den berørte virksomhed gået i karantæne, og det bliver screenet, altså de bliver testet for covid-19. Og den starter i dag. Det startede fra i morges, ud fra de oplysninger, jeg har fået, at man startede på det kl. 8:15 i dag. Og det næste skridt, det er så, at dem, der har været i kontakt med dem, hvor vi ved, som er smittet, dem skal vi også undersøges som andet led. Og det tredje skridt, og noget, der bliver tydeligt at bemærke, det er, at beværtninger, restaurationer, sports og kulturelle begivenheder, herunder koncerter, det lukkes også ned til og med mandag. Og det er med mulighed for forlængelse ud over på mandag. Og det vil vi kunne tage stilling til, når vi har fået indhentet nogle flere informationer. Som det fjerde, så indføres der fra nu af krav om mundbind i offentlige tilgængelige lokaler, herunder butikker. Og derudover, som det femte punkt, så er det med hensyn til offentlig transport, så er det med hensyn til busser i Nuuk, så er der krav om, at der skal være mundbind for alle over 12 år. Og i den forbindelse er det også, hvis alle sædepladserne i busserne er optaget, så kan der ikke være yderligere passagerer ombord. Så det er det skridt, vi har taget fra med i dag. Og så kommer vi til den 6. for kraft fra og med i dag. Det er, at vi har iværksat en fremskyndelse af vaccinationen i Nuuk. Og det er blandt aldersgruppen 50-64-årige. Vi vil gøre en styrket indsats for at tilbyde vaccinationer for den aldersgruppe, og det er noget, der er sat i gang i dag. Ude på kysten vi har lavet en plan, vi har ændret på planen omkring at tilbyde vaccinationer ude blandt kysten, så vi kan koncentrere os om at tilbyde vaccinationer til den her aldersgruppe af 50-64-årige i Nuuk. Det er et af de trin, vi tager os, og vi har også tænkt os at vurdere muligheden for, at yngre aldersgrupper også kan få vaccinationer, men vi fokuserer primært på de her, dem der er i den ældre aldersgruppe og dem der er i særlige risikogrupper. De har allerede fået tilbud om vaccination, altså de her 50-64-årige, de får igen tilbud om vaccination, fordi vi ved godt, at at det er de ældre, der rammes hårdest af corona. Så det er de første trin, vi har taget os. Og det er et valg, der er foretaget blandt alle partierne. Og Gistat Kirsten vil gerne komme til at fremlægge lidt omkring, hvilke tiltag, der reelt tages i gang. Men vi starter lige med Baneerak, og jeg vil gerne lige tilføje, at indtil på mandag, når vi har informationer, så er de her foranstaltninger trådt i kraft. Og vi skal regne med, at hvis det bliver nødvendigt, at vi træffer yderligere foranstaltninger strammer op på mandag, så bliver det tilfældet. Men fra og med i dag, så er sundhedsvæsenet og nødberedskabet gået i gang med de her arbejdsopgaver, selvom vi ikke ved, hvor den her coronasmitte er, og om der er større smittespredning, så er det vigtigt, at det bliver afrådet fra det kraftigste til fra Naalakkersuisut, at vi går roligt og fornuftigt til værks. Vi skal gå ud fra de ting, vi har lært, og de ting, vi har gjort os under coronatiden. Hvad enten I er i Nuuk eller uden for Nuuk, så følg de her råd, som der er med hensyn til at passe på sig selv. Fordi det er din og min sundhed og samfundets sundhed, der er tale om.
så giver jeg ordet til Baner omkring situationen. Det seneste smittetilfælde var blevet syg i onsdags, og så blev undersøgt torsdag, hvor man fandt ud af, at vedkommende var syg med corona. Som Mutti har sagt, så ved vi ikke, hvornår og hvor vedkommende er blevet smittet. Vi ved så, at i lørdags har vedkommende været på restaurant og på værtshus. Derfor er der på de lokaliteter, har vi også bedt om gæster på de lokaliteter, og vi vil give dem mulighed for dem, at de fra 12:30 vil kunne blive undersøgt, og vi anmoder dem om, at de skal blive hjemme indtil videre. De steder, der er tale om, det er Herford restaurant den 22. maj fra klokken 7, og fra Skyline, og Daddy's fra 12 til klokken 2. Dem, der har været på de steder, kan være blevet smittet, har større far for at blive smittet, og derfor er det vigtigt, at de bliver hjemme. Dem, der har været på de her lokaliteter, de kan være blevet smittet, og derfor beder vi dem om at blive hjemme. Og fra i dag anmoder vi dem om at gå til testcenteret i Nuuk, hvor det kan blive undersøgt fra 12:30. Når de så har fået svar på deres test, så vil man gå videre i forløbet ud fra deres testsvar. Og som Mutti har sagt, så vil vi fra næste uge, så vil de vaccinationer, der ellers vil være tilbudt i Nuuk i næste uge, for aldersgruppen 50-64-årige, dem vil vi fremskynde, så vi hurtigere kan få vaccinationen gennemført i Nuuk. Jeg skal minde om, at efter man har fået vaccinationen, så er man i de første 12 dage efter vaccinationen, så har vaccinationen ikke fået fuld beskyttelseskraft, så man bliver ikke beskyttet lige efter man får får det folk til at være påpasselige lige efter de har fået vaccinen. Så siger vi tak til Baner, og så gives der mulighed for at snakke om de her foranstaltninger, der bliver truffet. Gives der værsgo. Tak til Mutti. Som for det første skal jeg lige gøre det klart, at de her medarbejdere, som der er tale om, og deres familier, de er i karantæne og isolation. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Og der er i fuld gang med at undersøge på dem. Når vi hører noget mere om, hvordan det forholder sig, så skal vi nok komme ud med flere oplysninger. Så det forholder sig sådan, at man kan ikke længere rejse ud af Nuuk fra i dag til og med mandag. Man har også snakket lidt om kystskibet. Det forholder sig sådan, at dem, der skal stige af i Nuuk, de kan stige af i Nuuk, men der er ikke nogen, der må stige ombord fra Nuuk, når skibet rejser igen. Det samme gælder med fly. Dem, der skal ankomme til Nuuk, de kan ankomme og stige af i Nuuk, men der er ikke nogen, der må rejse ud af Nuuk. Og så med hensyn til vores bygder, kapacitet og redaktion, dem må man ikke rejse ud til. Og man beder også om at tænke på dem, der rejser fra bygderne ind til Nuuk, at de ikke må rejse uden god grund. Og så med hensyn til beværtninger, restaurationer, sportssteder, kulturelle begivenheder, de er alle sammen lukket indtil videre. Og det her gælder også for koncerter og deslige, som også er lukket. Der er krav om mundbind, hvis man skal handle i butikkerne.
Vi skal huske på at holde afstand til hinanden. Ombord på busserne er der også krav om mundbind. Og hvis der ikke er flere sædepladser tilgængelige, så må der ikke være flere passagerer ombord. Den begrænsning er blevet genindført. Med hensyn til vaccinationsplanen, så forholder det sig sådan, at man har fremskyndet vaccinationen. Når vi får nogle flere oplysninger, så vil vi også melde ud omkring det her punkt. Jeg siger tak til Kirsten. Vi har fuld forståelse for, at befolkningen er ængstelig, og den her smittespredning, altså hvor den stammer fra, og hvordan den er kommet, at vi ikke ved noget om det, det er også et utryghedsmoment. Men vi vil bruge alle de erfaringer, vi har gjort os, for at beskytte befolkningen bedst muligt. Og der er også arbejder i gang for at undersøge, hvordan man bedst kan finde de her mennesker, der er blevet smittet. Og ligesom Banarak sagde, så prøver man at undersøge, hvor folk har været henne. Også så man kan finde ud af, hvor stor udbredning der er til det her smittet, og for at undgå, at der er mindst mulig smittespredning. Og de tiltag arbejder vi alle sammen på lige nu. Og som jeg har sagt tidligere, og så vil jeg gentage det, at lige nu kan man ikke rejse ud af Nuuk. Og derved prøver vi at holde smitten væk fra resten af kysten. Og også, vi vil opfordre også til på det kraftigste, at man ikke rejser til Nuuk. Det er kun, hvis man har virkelig god grund til at rejse til Nuuk, man skal rejse herop. Med hensyn til genåbningen af samfundet, som vi ellers har tænkt på, for eksempel på beværtningsværter og kulturelle begivenheder, altså der, hvor folk kan hente noget klæde fra, hvor vi ellers har åbnet op for det, men det lukker vi ned igen til og med på mandag, fordi vi ved ikke, hvor stor smittespredning der er i samfundet. Vi ved ikke, hvilken smittevej der har været. Vi ved ikke, om personen er blevet smittet på sin arbejdsplads eller ude blandt befolkningen. Og det kan være, at der er smitte ude blandt befolkningen. Og det er det, vi ikke ved på nuværende tidspunkt. Så vi prøver at beskytte os selv på bedst mulig vis. Hvad enten vi er unge, eller om vi er gamle, så har vi alle sammen et ansvar for at sikre, at der ikke sker smitte ude i samfundet. Og det ansvar, det skal vi tage til os. Og derfor vil vi gerne opfordre til, at større forsamlinger i slutningen af ugen, at man undgår at holde fester og andre større begivenheder, fordi der kan ske smitte, og vi ved ikke, hvilken smittevej der er. Og derfor står vi i en situation, hvor vi kan risikere, at der sker en stor smittespredning, og derfor er vi nødt til at opfordre til, at folk er forsigtige med at opholde sig ude blandt befolkningen, og det er det, vi gerne vil sige, som Naalakkersuisut og lægen fra Naalakkersuisut. Nu giver jeg mulighed for journalisterne til at stille spørgsmål. Tak for oplysningen. Det er ellers sørgelige nyheder, men indtil på mandag, hvor reelt er det, at de her 80 mennesker, som skal være i karantæne, og vi ved ikke, hvilken virksomhed de arbejder på. Fordi der er jo risiko for, at de er blevet smittet. Hvorfor vil man kun lave de her foranstaltninger så kort tid? Hvorfor er der sat så kort en tidsfrist på de her foranstaltninger og begrænsninger? Og så for det andet, hvad er det for nogle virksomheder, der taler om? Det er rigtig mange mennesker, der taler om. Altså, de har været ude i samfundet i Nuuk, dem, der har været ude i virksomheden. Hvorfor må dem folk i Nuuk ikke finde ud af, hvilken virksomhed, der taler om? Fordi det kunne jo være, at de havde haft en eller anden tilknytning den her virksomhed, hvor de så uden at vide det måske er i en risikogruppen. Jensine, tak for spørgsmålet. Jeg tager det første spørgsmål.
For det første, så gambler Naalakkersuisut på ingen måde med befolkningens sundhed. De her trin, som vi har taget, er taget på baggrund af meget begrænsede oplysninger. Det var først i går aftes, at vi fandt ud af, at der var sket endnu et smittetilfælde, og der har været et stort opsporingsarbejde, som har kørt natten over. Så de her midlertidige foranstaltninger, de er truffet for at sikre, at vi laver så begrænser smittespredning så meget som muligt. Og det er derfor, vi har valgt at gøre det sådan til og med på mandag. Og så vil jeg også gerne sige, at når vi har flere oplysninger på mandag, så er det en mulighed for, at vi kan lave yderligere foranstaltninger og begrænsninger. Men de foranstaltninger og begrænsninger, de skal være baseret på de oplysninger, vi indhenter i løbet af weekenden. Så til og med på mandag har vi iværksat de her foranstaltninger. Hvis vi finder ud af, at smittespredningen er meget større, end den er nu, så ved vi allerede, at de her foranstaltninger, at de kan blive forlænget, og de kan blive yderligere strammet op. Men ud fra de oplysninger, vi har nu, så har vi taget de her foranstaltninger for at sikre, at befolkningen kan være så tryg som muligt, og for at sikre, at der sker mindst mulig smittespredning, fordi vi ved ikke, hvor smitten er kommet fra, og det er det, vi har som udgangspunkt for de første trin. Og så med hensyn til det andet spørgsmål omkring, hvor vedkommende har været henne, hvis du kunne komme ind på det, Benerak. Den virksomhed, der er tale om, dem, der har været i kontakt med virksomheden, den har vi været i kontakt med. Vi har fokuseret på, at ansatte i virksomheden som det første skal undersøges. Og hvis de ikke er blevet smittet, så undgår man, at der har været en større smittespredning. Og testcenteret skal også have den nødvendige kapacitet til at lave de her undersøgelser. Det er også noget, man skal tænke på. Og derudover, at der har dem, der har været på de nævnte restauranter og værtshuse, at folk, der har været på de her steder, de skal undersøges. Det er en meget kort tid, der er tale om. For som du sagde, så er det weekenden, man skal prøve at indhente de her oplysninger. Vi er allerede ved slutningen af ugen. Der kan ske rigtig meget her i weekenden. Hvis I ikke træffer nogle hårde beslutninger, politiske beslutninger, at der sker noget rigtig slemt, fordi jeg har lidt svært ved at forstå, at I træffer de her foranstaltninger på så kort tid. Altså, der er rigtig mange mennesker, der taler om med det her med smitteopsporing. Altså, der er kun en, der er blevet smittet, men derfor er der alligevel rigtig mange, der er blevet sendt i karantæne. Og det er derfor, jeg gerne vil spørge med hensyn til de her ansatte på virksomheden. Kan de gå i Brugsen? Kan de gå i sportshallen? Kan de begive sig ud i samfundet? Det har folk meget stor interesse for at vide, hvad er det præcis for en virksomhed, der er tale om. Fordi de kan jo have været i tæt kontakt med en eller anden uforvarende, uvidende. Derfor vil vi egentlig meget gerne have at vide, så også vi har hvis I kunne give nogle flere oplysninger omkring, altså hvad er det, I har som grundlag. Helt kort kan jeg sige, at der er to, hvor vi ved, at der er smittet, og det er det, vi har sagt, at at det er i den samme virksomhed, der arbejder, der er blevet det nye smittetilfælde, der er smundet. Men vi ved lige indtil nu, at det nye smittetilfælde ikke har været i kontakt med de to andre. Så vi ved ikke, hvor vedkommende er blevet smittet fra. Så derfor har vi taget udgangspunkt i hele deres nærmiljø, hvor vi har taget kontakt til samtlige ansatte ude på den her virksomhed, og folk, der har været i kontakt med dem ude i samfundet, dem har vi sagt til dem, vi skal være i karantæne.
Og der bliver også spurgt om, hvor hurtigt vi får kendskab til de her testresultater, og vi får de første resultater i dag, og på de nærmeste par dage får vi også flere oplysninger omkring de her forhold. Så det første, vi skal have at vide, det er, hvor udbredt smitte er der. Lige nu laver vi de her tiltag, hvor vi siger, at fra og med i dag til og med mandag, så laver vi nogle begrænsninger. Og når vi får noget mere viden, så kan vi lave yderligere begrænsninger, og vi kan forlænge de begrænsninger, vi har indført i dag. Og det er også det grundlag, vi har fået forslag til at håndtere det på. Det sikrer, at der sker mindst mulig smittespredning, også fordi vi har brug for at vide, hvor udbredt smitten er ude i samfundet. Så vi har behov for at arbejde ud fra reel viden, men vi skal selvfølgelig også huske på, at borgerne skal være trygge, og vi gør det mest mulige for at prøve at sikre, at befolkningen er tryg, og for at undersøge, hvor stor smittespredning der er. Og derfor opfordrer vi også til, at folk, der ikke absolut skal være i Nuuk, at de ikke skal rejse til Nuuk, og for at forhindre og for at beskytte alle andre uden for Nuuk, har vi sagt, at al transport ud af Nuuk bliver lukket. Og vi har derfor også gjort det her meget drastiske skridt, hvor vi lukker for beværtninger og restaurationer og større forsamlinger. Og der er også et krav om, at vi skal have mundbind ude i butikker, og vi skal holde afstand til hinanden. Det er sådan nogle ting, som vi allerede ved, som vi skal tilbage til. Så til og med på mandag har vi valgt at gøre sådan, hvor vi jo så også har mulighed for at lave nogle tilpasninger. Så hvis der er behov for, at vi laver yderligere begrænsninger og foranstaltninger, så vil vi kunne gøre noget hastigt, i den her. I torsdags, altså i går, fik man det her tilfælde, og så vil vi gerne egentlig have at vide, hvor syg er vedkommende, og for det andet, hvis der er sket smitte, altså ukontrolleret smitte, hvad har I så tænkt jer at gøre? Jeg vil gerne stille nogle yderligere spørgsmål, og jeg har svaret på de spørgsmål. Benader, du må gerne svare på de spørgsmål. De seneste oplysninger, vi har fået ud fra dem, så er vedkommende syg, men ikke kritisk syg. Altså personen har ikke behov for at ligge på sygehuset, men vi ved godt, at inden for kort tid, så kan der ske ændringer med den her sygdom. Og derfor kan det være, at det, som jeg siger nu, det kan blive ændret altså inden for de nærmeste par timer. Men ud fra det, vi ved nu, så er vedkommende syg, men ikke alvorligt syg. Det her med, om der er ukontrolleret smitte, eller at der er mulighed for det. Vi har indført de her begrænsninger ud fra coronastabens forslag for at forhindre, at der skal være, for at mindske risikoen i tilfælde af, at der er ukontrolleret smitte. Ja, så det er Nina Vive. Jo, de her forhør, som sker, eller nej, konfirmationer, der skal ske i weekenden, vil der være begrænsninger for dem? Jo, vi kører ud fra de begrænsninger, der er gældende lige nu. Vi laver begrænsninger for forsamlinger på beværtninger og restauranter og lignende. Så med hensyn til konfirmationer, der er det privat organiserede fester, og der er der nogle gældende, allerede gældende ordninger, men jeg vil så sige, at vi alle sammen er nødt til at tage et ansvar. Lige nu, det vi ikke ved lige nu, det er, hvor skitten er smidt fra.
Så derfor må vi gøre, hvad vi kan, for at passe så godt på. Og vi skal bevare roen, og vi skal ikke stresse ude i befolkningen eller skabe panik. Vi skal alle sammen tage ansvar, og det opfordrer vi på det kraftigste til. Er der begrænsninger for, hvor mange der kan være i kirken? Tak. Med hensyn til konfirmationer, så har vi besluttet, at det skal køre, som det har kørt. Der er så dog krav om, at man skal bære mundbind. Altså i kirken. Men når de så har deres private arrangementer, så kan de køre, som de vil, ikke? Jo, som Mutti har sagt, så er det vigtigt, at vi tager en vurdering af, kan der være 50 eller 100 mennesker? Vi har ikke lavet nogen begrænsninger, sådan nogle begrænsninger indtil videre. Jeg har 2 spørgsmål. Det første er, dem, der er i risiko, eller hvor mange regner man med kunne være i far for at være smittet, og så Mutti siger, hvad er det for nogle begrænsninger, der er på at rejse? Med hensyn til, hvor mange smittede der kunne være, det svarer Baner på. Jeg svarer så på det sidste del af spørgsmålet. Det er sådan, at der er nogen, der rejser til og fra Nuuk i de dage, og det er dem, vi har fokus på. Altså dem, der virkelig skal rejse til Nuuk. Eller hvis man for eksempel skal undersøges eller opereres inden for sundhedsvæsenet, det er dem, der skal komme til Nuuk. Vi snakker, dem vi ikke vil have skal være i Nuuk, det er dem, der tager op, eller vil gerne tage herop på ferie, eller for at have det sjov. Altså dem, der virkelig ikke har behov for at rejse til Nuuk, dem opfordrer vi til, at de ikke rejser til Nuuk. Det vi opfordrer til, det er, at fordi vi ikke ved, hvor smitten er kommet fra, så vil vi så vidt muligt begrænse tilrejsningen til Nuuk, og det er et ansvar, vi må tage som samfund og også individuelt. Og også på befolkningens, når man tænker på samfundet, hele samfundet som en. Og det med at kunne rejse ud af Nuuk, som er blevet begrænset, fordi det er nødvendigt i forbindelse med, at vi ved godt, at der er 80, der arbejder på den her virksomhed, og og de er i fare for at være blevet smittet. Men vi er stadig i gang med at afdække præcis, hvor mange mennesker, der har været op på Herford og på Skyline og på Daddies i de her nævnte tidspunkter, hvor de kan være blevet smittet. Det har vi endnu ikke afdækket, og vi prøver at afdække det på nuværende tidspunkt. Så derfor er det blevet meldt åbent ud, at dem, der har været på de her steder, at de har mulighed for at tage til, at vi opfordrer dem til at tage ned til testcenteret 12:30. Med hensyn til vaccinationsplanen, dem har man fremskyndet på i Nuuk, siger I. Altså det skulle først have været sådan, at det var i anden halvdel af juni, de her vaccinationer skulle være blevet påbegyndt. Hvornår kan de her 50-64-årige tage ned og blive vaccineret? Er det fra i dag eller på mandag? Det er vi i fuld gang med at undersøge lige nu. Det har også at gøre med, hvor mange vacciner vi har, og hvor meget personale vi har til det. Vi er også ved at undersøge, hvor mange vacciner vi har til rådighed lige nu. Også i den nærmeste tid, så kommer der nogle flere vaccinationer her til landet, og de tal er vi også ved at prøve at sætte os ind i, om der er nok vacciner. Vi kommer med en nærmere udmelding om, hvornår vi starter med at vaccinere. Altså, vi vil gøre det så vidt muligt, så hurtigt som muligt.
helt kort, så prøver vi at gøre det, arbejder vi med de her ting så hurtigt som muligt. Fra næste uge vil vi, de her 50-64-årige, de vil have fået vaccinationer i næste uge, men vi vil gøre det så vidt muligt, at de kan få det så tidligt som hurtigt. Og også, vi arbejder også på, at vi hvordan vi kan få det ordnet prioriteringen hurtigst muligt. Og det er også et skridt, vi tager for at begrænse smittespredningen hurtigst muligt. Og der er også lavet en ændring i vaccinationsplanen, fordi der så jo, med hensyn til vaccinationsplanen har jeg yderligere et spørgsmål. Vi har fra landslægeembedet fået oplyst, at de her særligt sårbare, eller dem, der er i risikozonen med hensyn til corona, de har alle sammen fået deres vacciner. Har de virkelig alle sammen fået deres vacciner? Det vil vi gerne have at vide. Her i Nuuk ved vi godt, at der er nogle, som har kræft for eksempel, som endnu ikke har fået vaccinen. Der er nogen, der har lungesygdomme, som ikke har fået vaccinen endnu. Så er det rigtigt, at dem, der er i risikozonen, virkelig har fået deres vacciner. Da vi startede med de her vaccinationsplaner i starten af året, så har man arbejdet på, at man skulle prioritere dem, der var i risikogruppen. Vi har haft mange få vacciner, og derfor har vi valgt at prioritere dem, der var i den allerstørste risikogruppe, og det har så været de allerældste. Men så i løbet af tiden har man fundet ud af, at hvis dem, der er i risikogruppen, hvis de er yngre end 65 år, så selvom den her 65-årige er rask, så er vedkommende i større fare end dem, der er sukkersyge eller har kræft for eksempel. Derfor har Sundhedsstyrelsen derfor har vi samarbejdet med Sundhedsstyrelsen i forhold til de udleverede vacciner, vi har fået. Dem har vi prioriteret de ældste, fordi de ældste er dem, der er i større risiko end dem, der har blodsukker, sukkersyge, kræft og andre sygdomme. Det er derfor, vi har prioriteret at tilbyde vacciner til de ældre, og så har vi gået nedad i alder. Men dem, der er syge, de plejer at rejse til Rigshospitalet i Danmark, og de rejser ofte tilbage. Hvorfor få en vaccine? Når dem, der rejser til Rigshospitalet, når der er mulighed for at give dem en vaccine, så giver vi dem en vaccine. Men der er meget få vacciner til rådighed i Grønland, og derfor kan man ikke umiddelbart sprede dem ud så vidt muligt. Så derfor gør vi det så vidt muligt sådan, at dem, der skal ud og rejse, de får en vaccine, men selvfølgelig kan vi ikke vaccinere dem alle sammen. Og derudover så arbejder man fra sundhedsvæsenets side på, at dem, der er på Rigshospitalet, altså dem, der er på Grønlands patienthjemmet, at dem, der er i København i lang tid, at dem vaccinerer man, eller også får de vedvarende tilbud om at få vaccine. Hvad så med dem, der er i Nuuk? Hvornår får de en vaccine? Ligesom Baner sagde, så prøver vi at gøre det hurtigst muligt. Dem, der ikke har fået vaccinen, er vi er ved at registrere dem, der ikke er blevet vaccineret blandt aldersgruppen 50-64 år, som ellers skulle være blevet tilbudt vaccine i næste uge. De planer har vi fremskyndet. Vi skal også huske på, at når vi får vacciner, hvis vi for eksempel får 100 vacciner fra Danmark, så får vi, når der er 100 vacciner i Danmark, så får vi en af dem.
Og det er også meget besværligt med hensyn til at få vaccinationer ude i verden. Øh, Så de vacciner, der er møntet på Grønland, dem skal vi bruge på den bedst mulige måde. Og det er så på den baggrund også, da jeg mødtes med udenrigsministeren fra USA for nylig, så snakkede vi om mulighederne for at få vacciner fra dem, så vi ikke kun får vacciner fra Danmark, men også har aftale om, at vi kan få vacciner andre steder fra, og de undersøger man i gang med at undersøge. Men det er ikke noget, vi kan svare på lige nu. Vi har begrænset antal vacciner til rådighed, og det er derfor, vi eftersøger andre muligheder også, så vi kan sikre, at alle kan få flest muligt kan få vacciner. Så bliver det Jensine. De almene borgere i Nuuk, der har været på de her steder den 22. maj på restaurant og værtshus. Altså ud over dem, hvad så med almindelige borgere, der nu er nervøse? For eksempel dem, der arbejder med dem, der er i målgruppen, eller som på anden måde er berørte. Kan de få tage hen og blive testet? Det er det første spørgsmål, og så det andet spørgsmål med hensyn til massetestning. Er det muligt at undersøge så mange muligt i Nuuk, for at forhindre muligheden for, at der sker en smittespredning? Det er meget vigtigt lige nu at sikre, at dem, der arbejder på den her virksomhed, at vi sikrer, at de ikke er smittet. Det er ikke nødvendigt at teste de her mennesker, som ikke har haft nogen tilknytning til de her virksomheder, fordi der er ikke stor risiko for, at de er blevet berørte. Så vi undersøger dem, der er i størst risiko først, og så derefter så vurderer vi det videre skridt. Og vi ved godt, at når der er nogen, der er blevet smittet, så er den, der er blevet smittet, den smittede bliver adspurgt om, hvem de har været tæt på, og hvem de har været i nærheden af i en vis periode. Og de folk, de bliver kontaktet, og så bliver man bedt om, at de går i karantæne, og så bliver de undersøgt efter 5 dage. Og hvis man er ængstelig med hensyn til sådan nogle ting, så er det vigtigt, at man lige tager det roligt. No. Hvis man er ængstelig for, at man kunne være syg, eller man har nogle systemer, så er det vigtigt, at man bliver hjemme. Altså hvis vi har nogle symptomer på sygdom, så skal vi ikke gå unødvendigt ud i samfundet. Det er vigtigt, at vi opfordrer til, at man ikke går unødvendigt ud. Fordi vi er også stadig i foråret, så der er stadig mange sygdomme i omløb. Så det er vigtigt, at man tager nogle forholdsregler, og hvis man tror, man har nogle symptomer, så skal man passe på med at gå ud. Og som Benedak siger, så er man i gang med at undersøge, hvem der har været i kontakt med hvem, og man laver en hurtig opsporing og tager kontakt med dem. Det er et rigtig god system, vi har lige nu, og det har vi også set flere gange i løbet af det seneste år, fordi der har været nogle karantæne- og isolationstiltag, hvor der går et stort værk i gang, når man finder ud af, at der er nogen, der har været smittet. Så vi tager de her skridt, som de kommer, fordi vi har gode erfaringer med den arbejdsform. Så vil jeg gerne lige tilføje, at dem, der arbejder i målgruppen, hvis de arbejder sammen, altså er det ikke nødvendigt med at ændre på den sociale adfærd. Altså det er jo ikke sikkert, at de har
været i kontakt med hinanden ud i sociale tilfælde, fordi der er nogen i målgruppen, vi har været sammen med, for selvfølgelig vi møder dem i Brugsen, og vi møder dem i frisøren, og de er mange andre steder, ligesom vi andre er. Så hvis vi kun har fokus på målgruppen, så synes jeg, det er mærkeligt, at man ikke tænker på den almindelige borger, som er utrygge, at man ikke giver dem mulighed for at blive testet. Dem, der er i målgruppen, de bliver undersøgt lige nu, fordi hvis det ikke er blevet smittet, men hvis du føler, at du er syg med symptomer, der minder om coronavirus, så har du altid mulighed for at henvende dig til sygehusvæsenet, og af den vej kan du blive undersøgt. Det er der ikke blevet ændret ved. Den kører stadig, ligesom det har gjort siden sidste år. Lige nu, men under vores undersøgelser, så laver vi nogle enkelte undersøgelser, fordi vi vil gerne finde ud af, hvor vedkommendes nye smittetilfælde, hvem er det, den vedkommende er blevet smittet af, eller hvem kan vedkommende være smittet af. Og når vi finder ud af noget om det, omkring hvem som den smittede har været tæt på, så tager vi også kontakt med dem. Når du går forbi en eller anden i Brugsen, så kan du ikke blive smittet. Man skal have tæt kontakt for at blive smittet. For eksempel skal vi have givet hinanden knus, eller været i samme lokale og snakket sammen. Man kan ikke blive smittet bare af at gå ved siden af hinanden. Og det er derfor, vi undersøger enkelte personer lige nu, hvor vi undersøger dem, som vedkommende smittetilfældet har været tæt på, og det er dem, vi undersøger nu. Vi skal til at lukke af nu, og så vil jeg gerne lige have ordet, og så giver vi Apollo ordet til sidst. Værsgo. Her i morges uden for Brugsen, så var der nogen, der kom med den her udmelding. Det var, jeg håber, at Nuuk ikke bliver lukket ned igen, fordi det har vi oplevet før. Og så med hensyn til den her genåbning, så kan man spørge, at har vi været for tidligt ude med den her genåbning, eller havde I allerede regnet med, at der kunne ske det her? Jo, med hensyn til genåbningen, skete der præcis det samme i foråret sidste år, hvor man åbnede op igen over for, hvor mange der kunne rejse ind i landet. Så ud fra de oplysninger, vi har nu, så har vi gjort det, at vi har sagt, at al transport ud af Nuuk bliver lukket, og vi opfordrer til, at folk ikke rejser til Nuuk, medmindre de har væsentlige årsag til det. Og også med hensyn til samlingssteder i Nuuk, særligt samlingssteder i weekenderne. Altså sådan, som det har været før corona, de er blevet lukket igen, og de er blevet lukket til og med mandag, og der er muligt, at vi forlænger den her lukning, og at vi kan lave yderligere begrænsninger. Men vi er nødt til at vide, hvor mange begrænsninger vi er nødt til at lave. Altså hvis det forholder sig sådan, at der ikke er nogen særlig smittespredning, så har vi visse veje, vi kan gå af. Og det vil vi tage stilling til på mandag. Men det vi går ud fra nu, og de skridt vi har taget, for eksempel er der siden i går aftes ikke været muligt for dem der kommer fra uden for kommunen, at man ikke længere kan begynde at tage over grænsen. Det næste skridt bliver så, at de her beværtningssteder, de bliver lukket, og at man ude i butikkerne, at hvis folk skal ud og handle i butikkerne, så skal de først have mundbind på, og man skal huske at holde afstand. Der er også nogle andre retningslinjer med hensyn til at rense hænder ofte og spritte hænderne af, og undgå at give hinanden kram, og prøve at holde afstand til hinanden, altså de her normale forholdsregler, også hvis man skal nyse for eksempel ad folk, men så nyse i ærmet eller i armen.
Det er de her ting, som vi har været vant til, og som vi har lært siden de sidste år, som vi har haft fået for vane. Dem skal vi blive ved med at bruge. Der er den her pandemi. Hvad enten vi kan lide det eller ej, så skal vi lære at leve med det. Ligesom det har været tilfældet med andre store sygdomme. Så vi gør, hvad vi kan for at forhindre, at der sker en smittespredning. Og det har vi alle sammen et ansvar overfor. Og derfor opfordrer vi alle sammen fra Naalakkersuisut til, at man overholder de her sundhedsfaglige råd. Og lige nu regner vi med, at det kommer til at køre så godt som muligt. Og Apollo, du må gerne tage det sidste spørgsmål. Jo tak, det er bare lidt det her med, jeg har fået en masse sms'er, som gerne vil stille spørgsmål, særligt fra ældre. Lige nu siger vi for eksempel, at de her ældre, som allerede har fået anden vaccine, som nu ikke kan rejse ud af byen. Er det sådan, at man ikke må rejse ud af byen, selv hvis man har fået anden vaccine? Det er mit første spørgsmål. Ja. Al udrejse fra Nuuk er begrænset. Der er lukket for det, også hvis man har fået anden vaccine. Når vi har fået nogle flere oplysninger på mandag, så vil vi tage stilling til, om der skal laves yderligere begrænsninger, eller om man kan drosle ned på dem. Og så er det andet spørgsmål. Det er, her i det nye år, så har vi aldrig haft større arbejder med hensyn til corona. Og den her første plan gælder først indtil på mandag. Hvorfor gælder den i så kort tid? Kan man ikke forlænge den? Det er altid en mulighed at forlænge de her begrænsninger. Og det var også det, jeg sagde i starten. Og det som Bernard har sagt, og det som Kirsten har sagt, og jeg har sagt det igen og igen. Det er muligt, at vi på mandag laver, ud fra de informationer, vi har samlet indtil på mandag, der har vi mulighed for at lave yderligere begrænsninger, eller forlænge de her begrænsninger, som vi har indført i dag. Men ligesom vi har sagt siden fra starten af, så ved vi ikke, hvor den her vedkommende, som har været i 6 uger her i landet, hvor vedkommende er blevet smittet fra. Og det er det, vi prøver at finde ud af lige nu. Det er det første skridt, vi er nødt til at tage. Hvis der er tegn på, at der er smittespredning i samfundet, eller hvis der er smittespredning i vedkommendes sfære, så kan vi forlænge de her begrænsninger, eller lave yderligere begrænsninger. Og så skal jeg lige sige igen, at for eksempel her i forgårs var der, eller ikke for nylig, var der noget i Vidufik, hvor hele virksomheden blev lukket ned. Så vi har nogle udgangspunkter ud fra, hvad vi kan gøre med hensyn til midlertidige lukninger, så det ikke har indflydelse på resten af kysten. Det er nogle værktøjer, vi allerede har, og det her er også et udtryk for. Det, at vi har lavet de her begrænsninger til og med mandag, det er, så vi har en mere smidig måde at arbejde på. Så vi har handlet ud fra, hvad vi ved. Altså hvis vi ikke gør sådan, hvis det i de nærmeste kommende par dage ser ud til, at der ikke er sket større smittespredning i samfundet, så kan vi lette på de her begrænsninger. Men vi er alle sammen blevet mindet om, at vi stadig er nødt til at være påpasselige. Og de her dage før corona, de er væk nu. Vi kan ikke leve som før, og beviset for det er, at vi alle sammen har et ansvar.
og vi er alle sammen nødt til at være påpasselige, selvom vi har fået vores vacciner eller ej. Og det er så det, vi gerne vil viderebringe til befolkningen fra Landslægeembedet og Sundhedsdepartementet. Og vi vil gerne takke jer for, at I har stillet spørgsmål til os, og I har stillet uddybende spørgsmål til de her begrænsninger og foranstaltninger, der er i kraftsat fra i dag, og at vi har haft mulighed for at fremlægge for jer. Vi håber, at den her situation, vi er i nu, vi håber, at det ikke er så galt, som det kan være, men hvis det viser sig, at det er gået galt, så har vi nogle foranstaltninger, vi har nogle planer klar, hvor vi kan tage nogle kraftige tiltag i gang, og det skal befolkningen også regne med, at vi kan gøre. Folk skal være trygge ved, at vi er klar på at hindre den smittespredning så vidt muligt. At det er gået så godt indtil videre, det er fordi vi alle sammen har taget et ansvar, og vi i vores hverdag og vores samfund og sundhed har gjort det så godt som muligt, og det skal vi stadig blive nødt til at gøre. Og det vil vi gerne opfordre til, at vi alle sammen tager et ansvar på os over for os selv og over for at mindske spredningen af smitte i samfundet. Og det er på dine vegne, på mine vegne og på vores families vegne. Tak for i dag.